Velkommen til denne her video i serien omkring vores netværk. Vi skal denne her gang se på IP-adresser. Vi skal se på, hvordan de både bruges til at identificere enheder på vores netværk, men også hvordan de rent faktisk kan fortælle noget om selve vores netværk. Så lad os gå i gang med at se på det. Det vi skal se på, det er nogle omkring IP-adresserne, primært version 4. Vi skal se noget om subnetmasker. Vi skal have kigget på vores sider. Vi skal have kigget på noget, der hedder Network ID og Broadcast ID, som er nogle helt specielle typer af IP-adresser. Og så skal vi selvfølgelig have afklaret mysteriet om, hvordan finder vi frem til Network ID og Broadcast ID. Så lad os gå i gang. IP-adresser finder vi overordnet i to versioner. Vi har vores IP version 4, eller bare IPv4, som vi også kalder den i daglig tale. Derudover har vi IP version 6. Og IP version 6 under kraftig udbredelse, fordi at vi simpelthen er ved at mangle IP version 4 adresser på verdensplan. Ja, der er faktisk ikke flere IPv4 adresser at give ud af, så derfor begynder vi at kigge på IP version 6. Men i den her serie, ja, der vil vi primært fokusere på IPv4 adresser. Det er stadigvæk for de elever, der følger min YouTube-kanal primært, nemlig data- og kommunikationsuddannelsen, de vil primært arbejde med IPv4 adresser, og derfor er det det, der er primært udgangspunktet for den her video. Lad os se på et eksempel på en IP version 4 adresse. Her har vi vores 192.168.1.10. Det har også noget at gøre med, at det rent faktisk er en helt almindelig standard klasse C IP adresse, og det er endda en privat IP adresse, men mere om det i en anden video. Som vi kan se, så er der 4 grupper af tal. De er sådan adskilt af et punktum, og de her hver gruppe, ja, det kalder vi også et oktet. Oktet, det kommer sig af, at der er 8 bit bagved hver eneste tal, som også er en byte, og oktet, ja, det er så 8-talssystemet, der rent faktisk henviser sig til det. Så IP-adresser, de har i alt 32 bit, og denne information er faktisk meget essentiel for vores videre arbejde. Så vores 192 heroppe, i det skal vi altså bruge 8 bit for rent faktisk at kan omregne på den her måde til det decimale. Det her med at omregne fra decimale tal, altså vores 10-talssystem til det binære, er utrolig vigtigt, at vi har helt styr på det. Har du brug for mere information om det, så se den tidligere video omkring talsystem og introduktion og hvordan man omregner. Nå, vi har stadigvæk IP-adressen, men hvor stort er mit netværk? Det er det næste spørgsmål. Ja, det bestemmes af noget, vi kalder subnetmasken. Ja, nu har vi godt nok billedet her af fiskerens net, men fiskeren har jo også afhængig af, hvad det er for nogle fisk, han fisker efter. Ja, så kan der komme mange fisk i nettet, eller få fisk afhængig af hans maskestørrelse. Altså på samme måde, hvor mange enheder har jeg i mit netværk, ja, det kommer ind på min subnetmaskestørrelse. Subnetmasken, den er ligesom størrelsen på mit netværk. Eksempelvis, vi har en klasse her. Det kunne sammenlignes med et netværk i vores IT-verden. Hver stol er som en enhed på vores netværk, så vi kan have store klasser, vi kan have små klasser. Subnetmasken er lidt ligesom den overordnede tegning af klassen, hvor mange stole skal der være, og hvordan overledes. Så det er ligesom vores subnetmaske, der sætter dagsordenen og siger, men her kan der være så mange elever i det her klasselokale, altså i det her netværk. Og vi ved, at på en skole kan der være flere forskellige klasser, og på den måde kan de her netværk, altså de her forskellige klasser, hænge sammen. Men hvor stort er lokalet? Hvor stort er vores netværk? Hvordan kan vi illustrere det på en anden måde? Ja, det gør vi med subnetmasken, og det angiver vi grundlæggende efter nogle af de samme principper, som vi gør med IP-adressen. Vi deler det nemlig op i 4 grupper eller 4 oktetter, hvor vi angiver det decimalt i hvert gruppe. Et eksempel på en subnetmaske har vi her. 255.255.255.0. Vi kan se, at vi har de 4 grupper, og i hver gruppe, ja, der har vi altså op til højst 255 forskellige 255 som den øverste decimale værdi, nemlig 256 forskellige værdier, fordi vi altid går fra 0 til 255.
Hvor ser vi den her information henne? Jo, her har vi et billede af en computer, og her kan vi faktisk se ud over IPv4-adressen, så har vi altså også det, der her på den danske udgave hedder en IPv4 undernetmaske. Det er altså det, der hedder subnetmasken. Så vi kan altså se, at det er en ting, vi har brug for, når vi skal sætte vores udstyr op. Nå, subnetmasken, ja, den kan vi også regne os frem til ved hjælp af noget, der hedder CIDR. CIDR, det står for Classless Interdomain Routing, og du kan se på Wikipedia meget mere omkring det her med Classless Interdomain Routing. Classless Interdomain, ja, det har noget at gøre med, at de IP-adresser, de er normalt delt op i de her standardklasser, men for at udnytte IP-adresserne mere effektivt, ja, så har vi altså nogle IP-adresser, nogle netværksstørrelser, som går ud over den her standardstørrelse af de her netværk, sådan for at holde det meget kort for det her tidspunkt. Vores CIDR, det er den notationsform, der står efter IP-adressen. Så her kan vi altså se, der står /24 til sidst. Det er altså vores CIDR. Vores CIDR fortæller, hvor mange leading, altså hvor mange ettaller der er i starten af IP-adressen. Og her er det altså binært, vi snakker om lige pludselig. Så /24, det angiver altså, at der er 24 bit med ettaller i starten af IP-adressen. Det vil altså sige, at vores subnetmaske, vi havde tidligere, der hed 3x255.0, den har vi nu her omregnet til binært og decimalt. Og her kan vi se notationsformen med den gule cirkel, at det er vores CIDR. Det fortæller altså, at der skal være 24 bit, der er ettaller, og som vi også kan se det, jamen så har vi 8 bit her, 8 bit her, det er 16, og 24 bits. Så omregner vi værdien for de her 8 ettaller, ja, det giver decimalværdien 255, og på den måde, ja, så får vi subnetmasken 255.255.255.0, eller som vi også nogle gange siger, 3x255, 0. Godt. Lad os arbejde videre med det. Ud fra den her binære værdi af subnetmasken, jamen, så kan vi finde vores netværks-ID, altså det, der i selve identificerer vores netværk. For vi kan jo have mange forskellige netværk, så vi skal have en eller anden identifikation af det. Vi havde vores IP-adresse fra tidligere, vores 192.168.1.10. Her er den spredt lidt ud over sliden her, så vi rent faktisk kan se den binære repræsentation af den herunder. Så det vil sige, binært så hedder det 1 og 6 0 og så videre, så videre, så videre. Det er jo vores IP-adresse binært. Så får vi brug for vores subnetmaske, det vil sige vores /24, som vi nu også har omregnet til binært. Nemlig 24 ettaller til at starte med, og så fylder vi op med nuller, til vi når de 32. Hvor fik vi det 32 fra? Ja, det var jo de antal bit, der totalt set var i min IP-adresse. Hvordan finder vi så vores network ID? Ja, her skal vi så til noget, vi kalder ANDing. Det gør vi ved at ande vores IP-adresse, den binære form og vores subnet. Her har vi nogle regler. Det betyder, at 1 and 1, ikke 1 plus 1 eller noget som helst andet med 1 and 1 er 1, 0 and 1 er 0. Og når vi ser på reglerne hernede, kan vi faktisk se, at den eneste situation, hvor det giver 1, ja, det er, hvis vi rent faktisk har både ettaller i IP-adressen og i subnetmasken, som vi har her. Så det vil sige, at vi siger 1 and 1, ja, det giver jo så et ettal hernede i bunden, og lad os prøve at se på, hvordan vi rent faktisk får det til at se ud, når vi har gjort det for alle vores bit, og det gør man altså bitvis. 1 and 1, ja, det gav 1, som vi kan se hernede, og så fremdeles. Det, der jo så er interessant, det er jo, at vi kan se, at der er en meget nøje sammenhæng mellem min subnetmaske og mit network ID. At der, hvor min subnetmaske, den rent faktisk ændrer sig fra ettaller til nuller, jamen der sker der altså også noget med vores network ID herovre. Hvordan hænger det så nu sammen? Jo, lad os se lidt nærmere på det igen. Vi har eksemplet her, IP-adresse binært, subnetmasken, og så fandt vi vores network ID. Omsat til decimalt,
ja, så bliver vores netværks-ID nu 192.168.1.0, og så selvfølgelig /24. Som jeg lige var inde på kort før, ja, så kan vi jo se heroppe, at min subnet-maske, altså der hvor den ændrer sig fra 1-taller til 0'er, der er det ligesom, der sker en eller anden ting. Den en eller anden ting, ja, det er i første omgang, vi sætter en streg, der hvor vi kan se, at min subnet-maske, den ændrer sig fra 1-taller til 0'er. Fordi nu kan jeg faktisk dele min IP-adresse herop nede i min netværksdel, så det vil sige 192.168.1, det er faktisk min netværksdel, eller min network portion, som det også hedder i nogle lærebøger. Og det sidste hernede, ja, det er så min hostdel. Så det kan jeg altså bruge min subnet-maske til at dele det op i min netværksdel og min hostdel. Så nu har vi styr på, hvordan vi rent faktisk får fundet vores network ID ved at ane vores IP-adresse binært med vores subnet-maske, og så får vi vores network ID binært, og den skal vi så bare have regnet om til den decimale værdi. Men vi kan også bruge den her opdeling ved at finde vores broadcast ID. Broadcast ID er altså en identifikation på den allerstørste værdi, vi overhovedet kan have i netværket. Så det svarer lidt til den sidste stol i klassen. Hvem er sidste mand? Lad os tage eksemplet fra før. Broadcast-adressen, den finder vi ved at sætte alle hostbit til 1 i vores host portion. Så vi havde vores IP-adresse før. Vi fandt også ud af, hvor vi skulle sætte vores streg. Det fandt vi ud af på baggrund af vores subnet-maske. Nu kan vi sætte vores IP-adresse. Ja, det betyder jo så, at vi rent faktisk skulle sætte alle hostbits. Det var dem, vi havde herude. Dem skal vi sætte til 1 i vores hostdel. På vores network ID, ja, så skulle de sættes til 0. Så her kan vi altså nu se, hvad bliver vores broadcast ID? Ja, den bliver så 255. Så på den måde har vi fundet frem til både vores network ID og vores broadcast ID. I eksemplet her var det utrolig enkelt, fordi at vi har det samme sted, som punktummet er sat, men i en af de følgende videoer vil vi se på et eksempel, hvor det ikke er helt så simpelt, men hvor vi har den her opdeling mellem vores netværksdel og vores hostdel et andet sted. Så det er jo lidt omkring IP-adresser, hvordan de er bygget op, hvordan vi finder vores netværks-ID, hvordan vi finder vores broadcast-ID, og hvor vigtigt det er, at vi rent faktisk kan omregne fra binært til decimal og fra decimal til binært. Tak fordi du så med. Husk at abonnere på kanalen, så du også oplever, at IT er made easy.